Nu er jeg ikke en af dem, der tror på tilfældigheder. At der er en mening med livet. Og en meget vigtig mening med livet, det er jo, at det skal opleves. Pakket ind i en sovepose. Ja, midlertidigt, for det er varmt op på solsikværet på 9 øjeblik. Jeg er jo sat ud som et stikprotrol, hvor vi kommer uanmeldt. Ja, ja, det er... Kontroller, der kommer. Ja, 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 netop. Følge økologireglerne, så skal de jo være strået bedre end de der. Hvad kan den så blive? Altså, kan den blive en bøde, eller kan det... Det kan jeg også. Også en fratagelse af retten til at holde husdyr. Det aller værst, tænker vi, det ville jo være, hvis det gik på tvangsaktion eller sådan noget. By dynamic farming is not something from the past, it's something for the future. And the future might come tomorrow, it might come in 100 years, but we have to prepare. Det var godt, små venner. Det var godt. Without help of fertilizer or the chemicals, yes, yes. How can he get enough food to feed the growing population? This is a capitalistic propaganda from the people who manufacture the fertilizers, who manufacture those different chemicals. Det er en stor nyhedse at se. Regnbuen går ned lige på vores mark. Og der hvor regnbuen går ned, der ligger den store skat ned i jorden.